hurtigt i dag. Altså, jeg får det diploma i dag. Hold da op. Så lige husk at sige, vi har jo en række fondspræmier i dag. Så der er ikke nogen af jer, der får en gevinst, der må stikke af, før end vi lige har taget et billede, som vi har lovet at sende til vores sponsorer. Nå ja, det kan jeg. Så I skal lige blive her, så I får et fotografi alle sammen. Den der vinder. Den der vinder, ja. Men vi starter med valgforholdet. Og nummer 3 på valgforholdet, her er Bjørkman med Ludvig. Vi købte den der gårde lige oppe i Maxi. Du var 80. Godt. Vi går videre til hold 2. Nummer 3, det er Susan og Toffi. Det er det eneste sted, jeg har på den. Den her, det er ikke engang den små virke. Nej, jeg fjerde. Og nummer 2, vi er Måns. Nej, Fie. Vi er Kirsten og Charlie.
Yes! Yes! En dag. Han var kun 6. og han var kun 7. Fuldstændig samme med Assen. Jamen, vi går videre til hold 3, og nummer 3 bliver Heidi og Tarko med det 3 år. Og nummer 2, det er Thomas og Walter. Ja, Walker. Walker. Ja, ja, ja. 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 Nej, det var lige så. Ja. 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 Er det spillet eller noget på planen? Det er lidt sandt. Nej, der er ikke fejlet også. Ja. Ja, de andre fejlede. Så går vi til Elita-holdet, eller hvad det er nu, de kalder sig selv for hold 4. Nummer 3, Søren. Hej. Hej. Hey. Jeg tager hunden. Du får pengene, du tager hunden. Og nummer 2, det bliver Mette. Nej, hold da op. Hold da op. Og nummer 1, måske den største overraskelse for hold 4. What? Hey! Har du færdig skabet på en Men i år er der faktisk en, der får en maksimum point. 10 point i alle øvelserne. Og det er... Hvad står der? Conny? Det var sådan, at Kurt var meget, meget tæt på, han fik en mishal i en af øvelserne. Ellers så havde han ikke den løbende hund, der så vinder, hvis der er point i det. Det var bare det sådan, at holde ikke. Så. Det er også en, jeg har.